Hej og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang der kører der lige et gameplay i baggrunden med Battlefield 4. Og det er fordi den her form for blog eller commentary eller hvad man nu ellers vil kalde det, jamen det er bare et gameplay jeg har optaget, og så har jeg så bare indtalt noget ovenpå. Men det er fordi, at jeg har gået og tænkt meget over nu her de sidste par gange, når jeg har indkaldt til en gameaften. Så har der jo stort set ikke kommet nogen. Så jeg går sådan lidt og tænker på, jamen, hvordan kan det nu engang være? Fordi der må jo være en del, der har købt Battlefield 4. Måske nok ikke måske så mange, som man måske kunne håbe på af selve mine subscribers. Men så må det også være nogen, der eventuelt har nogle venner, som også har det, og sådan lidt af hvert. Så at noget, der eventuelt også kunne være ret interessant at lige at prøve at høre, det er jo om, hvad der eventuelt skal ændres, før at du eventuelt havde interesse i at spille på min server, når jeg så er inviteret til en gameaften. Fordi jeg har det jo gerne sådan på de gange, hvor jeg har haft server til forskellige spil, jamen der er dem, der jo har interesse i at spille på serveren, jo også med til at bestemme, hvad der rent faktisk skal foregå på serveren også, fordi der er der jo ikke ret mange server, man lige kan gøre og sige, altså vi vil gerne spille på de baner, eller de spilmodes. Men så er det jo så, det man sådan set gør jo, så jeg vil sige, de muligheder har du jo, som du nok ikke har på så mange andre server. Så det kunne i hvert fald være ret interessant, hvis du eventuelt i en kommentar til den her video eventuelt kunne fortælle om, hvad der skulle til, før du eventuelt har lyst til at spille på min server. Det vil jo i hvert fald hjælpe mig en del i hvert fald, og plus at så er det også noget sjovere, når der er flere sammen om, når vi sidder og spiller og eventuelt snakker via Skype, så er det jo også en del sjovere, end det er, hvis man bare går ind og spiller en ganske mild multiplayer jo. Måske er det bare mig, der har en eller anden syg fantasi om, hvordan det eventuelt så kunne være, men derfor kunne jeg godt tænke mig at høre dig om, hvad der eventuelt skulle til, før du lige har lyst til at spille på min server. Så der er vist kun tilbage at sige mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej hej!